I dag der vil jeg lave en lille vlog, fordi jeg skal til Brian Rice koncert. Først skal jeg i skole, og der vil jeg også vlogge lidt. Så det bliver Figaro ned. Mellemisen! Hej skat! Og vi er så på vej til at gå i skole. Vi har sat Figaro ud. Min miskat. Og så skal vi så i skole nu. Og der vil jeg sikkert vlogge en del. Fordi der, jeg har næsten aldrig lavet noget i skolen. Kedelig skole. Vi ses i eftermiddag, Fika. Og der skal jeg så... Fordi vi skal pakke op til sådan noget fætter kusinefest. Derfor vil jeg sådan... Der i stedet for, at vi hjælper med at pakke op og sådan noget. Det er fordi, der er fætter kusinefest i morgen. Derfor vil vi så... Så til Brian Raskens der, fordi han er jo i byen. Han er jo i byen i dag. Så. Og så skal jeg sikkert måske, hvis han har tid, tage nogle billeder med ham. Så det skal nok blive fedt noget. Det skal nok blive fedt. Så ja, vi ses bare, når jeg er i bussen. Så er vi så kommet i bussen. Der er min lande derovre, som ikke vil vise sig. Det vil jeg gerne. Må jeg så vise dig til kameraet, så det kommer på YouTube? Nå, men så vi er på vej i skole, og der vil jeg vlogge lidt. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er bare ikke noget at lave i skolen, så... Skolen er lort. Og der er hampplanter, hasplanter deroppe i baggrunden. Fed baggrund. Okay, du kunne så forbi krydser fingre for, at der er en eller anden, der hedder... et eller andet, der ikke kommer i skole. Jeg ved ikke hvem. Og ja, krydser fingre for et eller andet, der ikke kommer. Og der blev Emma sur. Der står en eller anden og vinker. Og jeg tror bare, vi ses, når vi har frikvarter eller noget i den stil. Eller når vi ikke gider lave vores lektier og gået for timen. Så vi ses måske i timen. I don't know. See you. Så er vi så kommet i skole. Vi er lige efter 14. time. Hvor jeg får noget af min lærer skal med til det i aften. Det bliver rigtig lort. Og... Ja. Det er lidt pigtigt. Det var så en, der hedder Oscar, som jeg får med. Og vi har frikvarter nu. Og ja. Det er så min skole. Jeg gider ikke gå udenfor. Dorte skole. Skal vi have biologi? Ja, vi skal altså biologi om part. Vi har lige haft dansk med min dansklærer, Jimmy, som skal med til koncert i aften. Rip liv. Det er ham, det der står. Det er jo udstået. Vi kan ikke se ham. Der er en pind imellem. Men i hvert fald, han skal med. Han skal stå foran. Vi kan tage det, der var der. What the fuck? Det er fandme pinligt. Også mere, fordi jeg kender ham jo. Så det bliver ekstra pinligt. Andreas, hvis du siger noget til YouTube. Det var så Andreas over for YouTube. Til YouTube. Og jeg tror bare, vi ses i den næste time, eller i den næste frikvarter. Ses. Og så er det så blevet frikvarter. Den store spisefrikvarter. Jeg har lige spist, og nu skal jeg musik. Fordi, ja... Det bliver fedt. Og... Det er fucking akavet stadig, at min lærer skal med, tænker du så, at jeg skal til. Jeg vil bare stå den. Ham der, ham kender jeg ikke.
Hvad? Så. Ja. Jeg tror bare, når der yder kommer tilbage, når der sker eller noget spændende. Ses. Og så har vi lige fået fri. Nu skal jeg over til min mor og far, som, eller og min søster, min familie, som holder over ved brugsen. Og der kan vi sove nu. Af for helvede. Ja, man kan godt komme lidt til skade, når man er på den her sko. Vi har lige været op og lavet mad. Et liv. Vi er så seje, at vi nemlig fucking har spasset til det her. Ej, jeg er dårlig. Det er så tæt tøj på. Ej, det er også svært at gøre med en hånd, ikke? Okay, så kan vi så ud til min mor og far lige om lidt. Og så skal vi så op. Sikkert hjem først og hente noget, eller så kører vi direkte derud. Det ved jeg ikke endnu. Vi skal i hvert fald til Rice, kom til. Ja, så tager jeg lige jakke på selvfølgelig. Så kan I nyde den flotte væg. Mens jeg er ved at få spastet den her på. Fordi det er rigtig dårligt til. Rappy. Mit nye ord. Der går min kigger. Har jeg glemt noget her? Lige at glore. Om jeg har glemt noget. Har jeg glemt noget? Nej, det har jeg ikke. Går vi så ud. Sprusen. Det var. Jeg tror bare, vi ses, når vi er i bilen. Fordi det er meget ked af at se mig gå derovre, så. Ja. Ses. Så er jeg så kommet i bilen. Det løber sgu da ud. Ribhul. Så er jeg kommet i bilen, og vi er så på vej ud til der, hvor vi skal først sætte min far af og Katrine, min søster, og så skal vi så ud til der, hvor Brown Rice spiller. Og hvem ved, måske møder vi Jimmy? Så ja, vi ses, når vi engang er der. Vi ses! Shields up high.
Cause I'm still breathing, I'm still breathing, I'm still breathing. I'm still breathing, I'm still breathing, I'm still breathing. The night that we spoke on the phone, he flew out through the window along with my heart and my soul. So pull me back into the light where my shield's up high. Cause I'm still breathing, I'm still breathing, still breathing. I'm still breathing, I'm still breathing, I'm still breathing. And my love is... De her gamle numre, så er der en, som jeg ikke rigtig kan komme udenom, og som jeg aldrig nogensinde tror, jeg har stået på en scene uden at synge. I 2005, der læste jeg til spansk tolk på Handelshøjskolen i København. Og en dag så blev jeg ringet op af Remy, ham som I kender fra X-Factor blandt andet. Han havde hørt en sang, som jeg havde sunget, og den ville han gerne have med i en dansk film. Og på det tidspunkt så tænkte jeg, det lyder meget sjovt. Det kan godt gå hen og blive sådan et lille eventyr, som jeg kan have på mit CV resten af livet. Det skal jeg love for, at det blev et indtil videre 11 år langt eventyr med 5 albums. De 3 af dem står herovre i den sorte kuffert. Hvis nogen af jer skulle få lyst til at lytte til et af dem hen over weekenden, så står jeg hernede bagefter og sælger dem til en 100 mand, og selvfølgelig signerer dem. Jeg har også nogle postkorte, vi kan tage nogle billeder. Det er altså en bag. Men den her sang, den kommer altså til at gøre en stor forskel i mit liv. Den ligger blandt de 4 mest spillede. Vi tager lige den. Så er det sådan, at de her pop-up-koncerter, de varer ikke længere end det her. Og jeg ved godt, at vi er mega meget under tidspres i dag, og André står og siger, færdig nu, og så videre, men jeg er i Holbæk, altså. Jeg glæder mig til den her koncert på hele turen, så jeg vil altså rigtig gerne have lov at spille en sidste sang for jer. Vil I gerne høre en til? Yeah. Det virker også, som om at regnen er væk. Eller hvad? Ikke helt. Nå, men så kan jeg prøve at bruge den her sang til, som et sidste forsøg på at få solen frem. Det er en sang fra mit første album, den er skrevet på en vals, så hvis nogen af jer skulle få lyst til at danse rundt her på torvet, så skal I være hjertelig velkommen. Jeg vil gerne have lov at dedikere den til hele min dejlige familie, som er mødt op her i dag. Tak fordi I er kommet, og tak fordi alle sammen er kommet og lytter. Hvis I gerne vil have en snak med mig eller billede, så er det hernede bagefter, eller også så er det på Facebook og på Instagram. Jeg hedder Brian Rice Music. Den her sang hedder Homeless. Hej. Yeah.
Hej. Hej. Har du fået sådan et? Ja. Det har du fået. Skal vi tage et billede af os? Ja. Kom her over til dig. Sådan der. Så har du et nyt billede. På vej hjem. Og hold mund. Så. Det kommer på YouTube nu. Okay. Og vi skal nu hjem. Vi skal ned og have nogle pizza. YouTube. Ja. Og så sender den direkte til. Nej. Du gør den først bagefter. Nej, jeg skal først det rigtigt. Kan vi ikke lave sådan nogle live optagelser med YouTube? Jo. Hvorfor gør du ikke det? Hold nu kæft. Og men vi er så på vej hjem, og nu skal vi så have pizza, og det var en fucking fed koncert. Vi så jo der, hvor jeg mødte Brian. Det var sådan lidt, jeg har skal vi finde dig? Det er her. Jeg har et kort, hvor jeg mødte ham. Kan vi finde dig? Skal vi lige gå ud? Ej, så den her. Ifølge myndighederne var der ikke tale om terror, men om lokale sabotage, som det hedder. Og den danske ambassade fremråder, der heller ikke danske rejse til landet. Koncerten var fed. Altså, I så den selv. Det ærgerlige var, at jeg fik ikke filmet, der var en mor. Rarais talte min mor. Men det var sgu ikke filme det, fordi det var fedt. Åh, nu sidder jeg sammen med far. Far? Ja. Hej. Skal du sige noget til YouTube? Hej YouTube. Hej YouTube. Det skal nu tage skyder. Og det begynder at regne lidt, men det går. Der talte vi så lidt med ham, fordi han kom over, fordi han skulle lige tale med hans mor. Og så fik vi så tale med hans mor og sådan noget. Og hans far fik vi også tale en lille smule med ham. Hej, hej. Og jeg tror bare, vi ses, når vi har fået nogle pizza eller sådan noget. Se, se, står vi og venter, vi holder og venter på, at min mor og far kommer ud med pizzaer, fordi vi er sådan sultne. Jeg har tilladt mig selv at spise en salatpizza med skinke. Men det skal jo, kan videoen kommer ud morgen, så jeg kan desværre ikke lave mere, fordi ja, altså lige nu er det jo lørdag, men jeg tror ikke, jeg kommer til at lave mere lige nu. Altså, jeg kommer til at vlogge en anden dag. Jeg kan allerede sige, hvornår jeg vlogger næste gang, hvis altså der ikke kommer mere. Der kommer en dag, hvor jeg vlogger til noget, der hedder Arle Food Fest, hvor jeg skal se Rasmus Brohave, Armin, Christine Slot, Pate Fall, Hassan Sjern. Og jeg mener også, at Cecilia kommer. Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, der kommer I til at se mig. Eller se vlog fra. Og hvis du ser mig derude, så må du gerne komme hen og sige hej og sådan noget. Det er altid hyggeligt at tale med nogen. Og der må jeg også rigtig gerne subscribe, abonnere og like video, hvis I kan lide den, og dislike, og skriv ned i kommentar, hvorfor du disliker. Og kan man også gerne skrive, hvad jeg skal næste gang, jeg skal lave en andet end en vlog. Så må du gerne skrive ned i kommentaren, der er lidt videoidéer. Måske netop dit forslag bliver brugt i videoen.
Vi er med. Nå, men så må vi bare sige, at I får en fucking god dag, og I må have det fantastisk. God weekend, god søndag, eller påske. Jeg ved ikke, hvornår I skal se den video, så. See you.